sådan som jeg ser studierådet, så er det et talerør mellem os studerende og vores uddannelse som helhed. Og i studierådet får vi studerende virkelig muligheden for at komme med nogle emner, som vi synes, der skal diskuteres, og vi har virkelig en følelse af, at det er noget, der bliver taget hånd om. De opgaver, vi har i studierådet, de går blandt andet ud på at have fokus på de studerendes trivsel. Og det er altså både på uddannelsesinstitutionen og ude i klinikken. Det at være medlem i studierådet giver helt klart os som studerende en følelse af, at vi også har noget at skulle have sagt. Studierådets arbejde, det gør en kæmpe forskel i dagligdagen ude på uddannelsen. Det er ikke altid, at det er så nemt at se for de enkelte studerende, men det bliver helt tydeligt, når at for eksempel spørgeskemaer bliver gennemgået, og uddannelsen så får lejlighed til at stille spørgsmål til os som studerende, og derigennem kan gøre hele uddannelsen bedre og uddannelsesinstitutionen bedre. I studierådet sidder der studerende fra forskellige semestre, så sidder der en studieleder og folk fra klinikken, så sidder der en studievejleder og en bibliotekar. Der er to studieråd. I Aalborg repræsenterer vi sygeplejerskeuddannelsen i Aalborg og Thisted, og i Hjørring repræsenterer studierådet sygeplejerskeuddannelsen i Hjørring.